Igen skal de passe på omkring de hurtigste og stærke spillere. Christian Keller selvfølgelig derinde. Keller får den der. Keller! Overlæggeren! Og det noterer vi det bare som kampens første. Og også en rigtig stor mulighed. Christian Keller, fint hovedstød her. Voldemort med nummer 35. Nummer kvar. Og Vingård. Oha, den er giftig. Bliver rettet af på vejen ind på målet. Og udmærket løsning fra Martin Vingård. Forsøg fra distancen. Her hvor FCK har lidt svært at komme tættere på David Osteds mål. Alexander Fischer. Her kommer Chris Sørensen! Sætter hele angrebet op selv, Chris Sørensen, og ender så med at være manden med afslutningen. Og igen mangler der altså lidt afstemning bag os af kæde. Strålende indlæg fra Alexander Fischer. Santin. Og det er gode takter her. Udmærket spillet af Gislason. Og så er det en fin redning af Osted. Og her er også FCK-spillerne. Islænding, der fik kæmpet sig godt igennem her. Efter en fase, hvor Randers har været 200-angivende, udmærket, og også en fin fodparade af David Osted. Ja, jeg ved ikke rigtigt, om fældballet nyindskiftet ind. Holder ham lidt i arret. Det bøjer. Schwarz kommer til baglinjen. To mænd inde på midten. Har han at se det efter. Der! Kæmpe mulighed til Randers. Jamen dog. Bjarnason på rundtur endnu en gang over for Claudemir. Virker trætte FCK-spillerne. Christian Keller, aflevering fra ham. Johnny Thompson over for Michael Jacobsen. Skidt aflevering i første omgang. Det er anden strålende chance. Og det er i anden omgang, er det. Kjær Bøje, der gør det til 1-0. Og dermed definitivt sikker, at Randers kan krone en meget flot sæson med bronzemedaljer. Og mens der bliver behandlet for krampe blandt FCK-spillerne, ja, så er det nu en realitet, at Colin Todd & Company kan tage bronzemedaljerne som kroning på den her fine, fine sæson her. Og lad os bare slå fast i første omgang, altså en fornem redning af Jakob Busk. Men han kommer i anden omgang, Pierre Bøjer, med alt hvad han har. Og gør det til 1-0 for Randers. Sådan! Bronzemedaljerne altså i hus her til Randers FC. En ganske imponerende afslutning på en sæson, som har været helt utrolig for oprykkerne. De har været en tur i parken til pokalfinale. Det gik ikke så godt, men så fik man altså ordnet det her i aften med en 1-0-sejr over FC København. Målet sat ind i 89. 20. minut. Det kan næsten ikke blive senere. Jeg er sikker på, at Randers kommer til at feste de næste 3-4 dage frem til den afsluttende kamp oppe i Aalborg. I hvert fald så var det en meget glad Jonas kamp, og vi fangede lige efter kampen her. Jamen, det er også vores lille mesterskab, det her. Vi føler selv, at vi blev snydt lidt for en kæmpe fest sidste torsdag, så derfor var det en kæmpe forløsning for os at få sejren i dag og sikre os tredjepladsen. Så jeg tror, det blev et bragende fest i aften, så det var en kæmpe, kæmpe lettelse, da han fløjtede i dag. Vi var lidt nervøse de sidste par minutter, det har vi set før FCK score, så ja, vi er helt færdige nu, men vi er også klar til at feste. I've changed my shirt, but I was trying to avoid any confrontation, but when we got in the dressing room, I was hoisted up and I was thrown in the jacuzzi, suit on and everything. But that's the good part of football. Ariel, how do you see the game tonight? Well, it was a physical game. I think that both teams could have won. So the deception is the huger in our side, as you get a goal in the very last minute. But I think that we had chances before that to also score. And I must say that after all, we gave the opportunity to some players who played less the last weeks to show what they're up to at the present stage.